Martine? Jo, det er rart. Okay. Okay, drab. Det er vel okay. Jeg skal lige hente noget med skrig. Ja, okay, vi ses. Det gør vi. Er du dum inde i hovedet? Kan du ikke forstå, hvad jeg siger til dig? Jeg skal ind i mit... Så gå da væk, mand. Hvad? Forstår du mig ikke? Forstår du mig ikke? Er det uklart, det jeg siger til dig? Er du måske bare en lille smule svag herinde? Er det derfor? Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke bare hører, hvad hun siger. Altså, hvordan kan det være så svært? Hvordan kan det være så svært? Hvad? Hvad sker der? Ja, hvad der sker? Fede ko her gider ikke flytte sig fra mit skab, er hvad der sker. Ja, hun har ikke gjort noget, hun står der. Har du et problem, eller hvad? Så ingen at flytte sig. Det har jeg gjort, hun hører ikke efter. Hun forstår det den måde, du gør. det ikke. Altså, hvorfor skal du blande dig, var kælling? Er du dum? Eller er du for fed til at flytte dig? Hvad? Jeg ved. Så gå da væk, mand. Hvad? Kan du ikke forstå, hvad jeg siger til dig? Er du dum, eller hvad? Er du dum? Hey. Hvad? Du har ikke gjort noget. Hvad fuck sker der? Hvad fuck sker der med dig? Hvad? Du står foran mit skab. Og hvad så? Altså, hun er en fucking taber. I skal sgu da ikke stå med op. Hey, det er ingen grund til det, hvis jeg kommer sådan her ved jer. Prøv, du skal fucking ikke røre mig. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke bare hører, hvad hun siger. Altså, hvordan kan det være så svært? Hvordan kan det være så svært at forstå? Ja, prøv at snakke lidt højere, kan du? Synes I, det er svært? Synes I, jeg gør mig uklar, eller hvad? Nej. Hvad laver du? Så flyt dig dog. Er du dum? Hey, Hvad? fuck har du gang i? Ja, hvad fuck har du gang i? Hvad vil du sige til, hvis jeg kommer og stod og mobbede dig sådan her? Du ikke kunne gøre noget som helst. Bare tvinge dig op mod et skab, ligesom du gør. Jeg vidste ikke, at... Jo, har du ikke stået her før? Jeg tror nok, du har stået her før. Det tror jeg. Jeg tror ikke, det er første gang, du provokerer os. Ja, det var selvfølgelig din mening. Biblioteket. Okay? Ja, ved du godt selv? Du kan godt selv se det, ikke også? Forstår du det? Løb dig for helvede. Nå, vi skal nå en bus. Ja, for helvede. Prøv at se, hvad du har gjort. Så fuck det skab, mand. Kom, vi skrider. Thank you.